Hej, jeg hedder Nicolas Kincaid og spiller med Christoffer. Vi står i Tivoli på plænen, hvor vi skal spille fredagsrock i aften. Og jeg vil super gerne vise det udstyr, som jeg har med på sommerturen her. Til at starte med, så har jeg to basser. Jeg har ligesom min hovedbass og en backup. Min hovedbass, som jeg bruger til det meste, er sådan en femstrenget Sandberg TM, som er single coil og humbucker kombinationen, som er rigtig, rigtig fed. Og som kan spille rigtig mange forskellige typer musik, og kan lyde på mange forskellige måder. Og det er på en eller anden måde gennemgående for hele mit setup, at det skal være alsidigt. Det vigtigste, synes jeg, når man spiller pop, det er, at ens setup skal kunne afspejle en masse forskellige spor, der er i de numre, man spiller og i sættet. Og den anden bass, jeg har med, er en bass, jeg har lånt, som er en gammel Fender fra 80'erne fra Japan, som er en af de første årgangen af den Japan-fabrik, der åbnede i 80'erne, så jeg synes, den er sådan custom shop god, fordi de har gjort sig rigtig umage, da de lavede de der instrumenter. Så har jeg to keyboards. Det ene, det siger noget, og det andet, det siger ingenting. Det øverste, det er en Moog, en Sub 37. Jeg har sådan en Little Fatty, som jeg også har brugt, men jeg synes, Sub 37'eren har igen nogle flere muligheder, og jeg synes, den er mere altid. Man kan spille meget, meget forskellige ting med den, og man kan ligesom komme igennem nogle elektroniske ting, som er enormt forskelligartet. Altså, den lyder pissegodt, og filtrene på synthesizerne her er lyder sindssygt godt, og man kan ligesom vælge, hvor mange poler filter skal have, og man kan, jamen, der er bare sindssygt mange muligheder, og jeg synes, at oscillatorerne lyder rigtig godt, og jeg er bare pisseglad for den. Det er helt klart den synth, jeg bruger allermest. Så har jeg det nederste keyboard her, som er et MIDI-keyboard, som styrer, som starter og stopper vores backtracks og trigger alle de forskellige numre. Det er ret lækkert at have det på et keyboard, så jeg ligesom slipper for at have en computer på scenen, så jeg har et keyboard, som ligesom har de vigtigste funktioner i forhold til backtracksene. Og så har jeg mit pedalboard her, som altså udgangspunktet i mit pedalboard, det er ligesom, at det skal kunne rigtig mange forskellige ting. Ja, og altså i den her musik, som vi spiller med Christoffer, så som udgangspunkt, så er basspedaler for mig mere et spørgsmål om grundlyd og sådan nogle sådan rent lydtekniske ting, end det egentlig er sådan effektede ting. Signalet ryger ind i en TC, i en polytune, som er sort. Jeg synes, den sortere var flottere end den sorte var flottere end den hvide. Så har jeg to kompressor. Jeg er meget, meget stor tilhænger af at spille med kompressor på bass. Men jeg synes ligesom, at der er to grundfunktioner, når man snakker bass. Komprimering live. Og den ene er sådan den lidt mere subtile kompression, som udjævner energiforskellen på de forskellige strenge. Altså de dybe strenge har jo et højere output eller et højere energi, end de lyse har, så derfor er det fedt at have en kompressor, som på en eller anden måde udjævner det en lille smule, eller gør bassbordet en lille smule mere jævnt. Altså ikke, det skal ikke ødelægge dynamikken selvfølgelig, men det skal ligesom udjævne det, og når man begynder at komprimere, når man komprimerer blødt med en attack, som ikke er alt for hurtig, og en ratio, som ikke er særlig høj, så synes jeg også, at det påvirker lyden. Så jeg har faktisk indstillet min ene kompressor til, at den skal komprimere alle strengene. De lyse mindre end de dybe, men fordi det påvirker basslyden. Det er sådan en dark glass, super symmetry, og jeg synes, de lyder altså pissehammerende godt. Det er en af de fedeste basskompressorer, jeg har prøvet. Så har jeg en TC Spectracomp, som er en multibandskompressor, som giver det der sådan thump, eller det giver den der sådan mavepuster-agtige fornemmelse på alle strengene, fordi det er multibands, og det har en sindssygt god effekt, når man slapper, og når man spiller sådan nogle lidt mere aggressive ting, sådan lidt mere Jaco-agtige ting, eller sådan, så er det rigtig fedt at kunne få klemt bassen lidt, fordi så kan den træde mere ud af den mix. Så har jeg to oktaver. Den ene er en EBS Octabase. Det er den nye, eller nye Studio Edition, som jeg synes, den tracker rigtig godt. Jeg synes, den er god til at følge med, selvom jeg spiller hurtigt, og jeg synes, den lyder fedt til rigtig mange ting. Så har jeg en gammel oscillator, en Black Label oscillator, for det ikke skal være løgn, som
som har en meget mere distinkt sound. Jeg synes, den har en ret sådan fed synth-agtig lyd, selvom at den overhovedet ikke minder om noget, jeg kan lave på den her synth. Men den lyder heller ikke rigtig af elbass, og jeg bruger den i virkeligheden mest til at efterligne 808-agtige lyde. Noget af det musik, vi spiller, er bassen i nogle numre, ligesom produceret som en 808-bass, og lyder meget, meget lidt af elbass, og heller ikke rigtig af synth. Og der synes jeg, at den her pedal kommer rigtig godt efter det. Det er fedt at spille på en bass, men samtidig have en lyd, som er meget ikke bass-agtig. Så har jeg en TC booster, en Spark booster. Så har jeg en Sans amp, som kun er preamp. Jeg bruger den ikke som DI. Så har jeg en noise gate, noise suppressor fra Boss, for at eliminere alt det støj, der nu engang kommer et eller andet sted i signalkæden. Hvis jeg har glemt at mute bassen, og bassen står og runger, så tager min noise gate det. Hvis den her, for eksempel Sans Amp'en, den laver en lille smule støj, fordi der er en drive, eller hvis boosten laver en lille smule støj, så tager noise gate'en det. Hvis der er en filosofi i det her board, så er det ligesom også, at når det er den type produktion, som det er i år med Christoffer, har det vigtigste for mig været. Jeg har lavet en lyd, som ligesom er nem at arbejde med, som ikke stikker for meget til højre og venstre, som er relativt jævn, og som lyder godt, og de få steder, hvor det skal lyde specielt, så lyder det også specielt.